Ja. Jeg skal lave jord. Så kom. من با این برم دستشویی میام. برو بیا. Jo. Der skulle jeg lige til at sige. Du er, hvad hedder det nu? Langsom. Du er altid for hurtig. For hurtigt. Jeg skal lære at tige stille nogle gange. Jeg skal lige til at sige. Han er tankelæser. Jeg skulle lige til at sige, at den har telepati her imellem. Du tænker, og han siger det, du tænker. Ja. Hey, film mig. Emma, lemmer. Er det mig, der er den gamle mand, eller hvad? Jeg tænker... Altså, nu prøver jeg at lave min egen.